Velkommen til Danbolig Gentofte Vangede Dysgård. Vi har i august måned solgt 13 ejendomme, og det er faktisk 2 mere end i samme periode sidste år. Vi har i de sidste 12 måneder solgt 165 ejendomme, og det er faktisk nærmest dobbelt så meget som vores nærmeste konkurrent. Vi vil nu vise jer nogle af de ejendomme, vi har solgt i august måned. Vi solgte 3 villaer i august måned. 2 af dem lå i Gentofte og 1 i Charlottenlund. Villaen bag mig, det er Skovrankevej nummer 8, og den var vi 6 uger om at sælge. Jeg har solgt den her villa på Rosenfeldt Allé gennem vores køberkapacitet, inden den blev annonceret. Danbolig har i alt solgt 39% af samtlige villaer i 2820 inden for de sidste 12 måneder. Vi solgte 3 villalejligheder i august måned. Den ene af dem var villalejligheden bag ved mig, Bavnegårdsvej nummer 12, første sal, og der var flere interesserede. Jeg solgte Kildeskovsvej 82, anden sal, til en kunde fra udlandet. Jeg har solgt den her villalejlighed på Thiel Lysensvej 32, første sal, med minimal forhandling. Danbolig har solgt 48% af samtlige villalejligheder i 2820 inden for de sidste 12 måneder. Huset her på Rødebanevej nummer 4 har jeg solgt på kun 8 uger. Danbolig har solgt 50% af samtlige rækkehuse i 2820 inden for de seneste 12 måneder. Vi har solgt 5 ejerlejligheder, og jeg har solgt Fuglegårdsvænget 63 bag ved mig som forældrekøb. Jeg har lige solgt Vange Bygade 107 til forældrekøb. Den her nyistandsat lejlighed på Smartgårdsvej 163 har jeg solgt på lige under 4 uger. Jeg har solgt Kongelysvej 21, første til højre. Vi sælger 31% af alle de ejerlejligheder, der bliver solgt i 2820 de seneste 12 måneder. Vi er i gennemsnit 35 dage om at sælge en ejerlejlighed i Dyssegård. Jeg har solgt Dalstrøget 104 6. sal på 26 dage. Jeg har solgt Lyngbyvej 432 først til højre. Vi har flere købere til denne andelslejlighed. Vi har solgt 15% af alle andelslejligheder i 2820 de seneste 12 måneder. Som I kan se, har vi fået solgt en hel del ejendom i august. Og vi ønsker alle vores sælgere og købere tillykke med handlerne. Heldigvis har vi også fået en hel del ejendom til salg. Faktisk har vi i vores 2 2820 butikker fået 20 nye ejendom til salg. Husk at like vores Facebook-side, hvor du kan følge med i, hvad der sker i vores 2 butikker. Overvejer I at sælge jeres nuværende bolig, eller kender nogen, som skal have solgt, og ønsker en gratis og uforpligtende vurdering af en af vores kompetente vurderingsfolk, så må I endelig kontakte os. Vi glæder os til at høre fra jer.